Hej og velkommen til Nutidens Unge. Det her er programmet, hvor vi tager op i nogle emner, der har meget med unge at gøre. Og til at starte med vil vi gerne tage emnet twerking op. Nu vil vi gerne gå ud i byen og spørge. Omkring, hvad twerking er. Nu er vi så på gågaden. Ta-da. Hej. Ved I, hvad twerking er? Ja. Yeah. Kan I finde ud af det? Nej. En dans, der hedder twerking. Nej, jeg ved ikke, hvad twerking er. Vil du prøve at se, hvordan man gør det? Man gør sådan her. Det er lidt speciel dans, fordi man gør det sådan med røven-agtigt. Sådan. Er den ikke mærkelig? Jo, det er den i hvert fald. Det synes jeg. Jeg gad godt vide, hvordan twerking blev opfundet. Er der nogen af jer, der ved, hvad twerking er? Ellers så har jeg det. Nej, det skal I heller ikke vide. Det er lige meget. Lad være med at søge på det. Hej. Ved I, hvad twerking er? Ja. Helt sikkert. Vil I prøve at twerk for os? Nej. Kom nu. Nej. Skal jeg twerke? Jeg twerker med jer. Er I klar? Det er utroligt mange, der ikke ved, hvad twerking er. Ved I, hvad twerking er? Nej. Det er også okay. Det er næsten kun de unge, der ved, hvad twerking er. Lalalala. Ved du, hvad twerking er? Ja, lidt. Må vi prøve at se dig twerk? Det er fandme godt, det der. Det er godt, det der. Var det i orden? Ja. Det er super. De fleste piger, der gør det, ikke? Kender I ikke det? Nej, jeg har godt set det. Nå, I kender det nu? Ja. Tænder I ikke på det? Det ved jeg ikke. Nej. Nå, det gør jeg. Nå, okay. Nå. Det er, hvor man gør sådan her med røven. Kan I gøre det nu? Det kræver øvelse. Det gør det. Hej. Hej. Hvad hedder du? Mika. Ved du, hvad twerking er? Nej. Ved du ikke, hvad det er? Vil du se mig twerk så? Må jeg se dig twerk? Sådan, mand. High five. Twerk, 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 twerk. Vil I prøve at twerk? Jeg gør det sammen med jer. Vil I se mig twerk så? Ja, det kan vi godt. Twerk, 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 twerk. Hallo, hey, hey, hey. Ved I, hvordan man twerker? Ja. Yeah. Kan I ikke vise mig det? Jo. Åh, fedt. Oh. Hvor har I lært det henne? Ej, men altså, det er over det hele. Miley Cyrus. Jamen, er det ikke noget med, at hun er dårlig til det? Jo, det... Jeg er i hvert fald bedre end hende. Er du sikker? Ja, det er jeg. Må vi se? Ja. Oh, det var den her gang. Det, nu er vi færdige. I er færdige.